Ups. Klasse hund. Klasse hund, Sile. Ja. Kom så. Ja, det er godt. Så, Sile. Klar. Det er en blå spøgelseshund. Lille Sile da. Nå, skal vi lige fikse håndklædet? Jo, der kom du. Sile. Her. Ej, Sile var sur, jeg ikke fik det der. Så, værsgo. Sile, her. Sile, kom her. Nej, du skal ikke op og tørre dig i tæppet. Her. Du er fuldstændig. Ej, gå gulvtæp. Sile, man kan ikke se dig fra kassen. Der er du. Sile. Du retter under dig selv. Sile, kom så. Kom her. Kom så. Kom så. Her. Sile. Hvor er du? Sile, kom her. Hen på håndklædet. Her. Kom så. Ja, det var godt. Det var godt, ja. Så, pause. Sker. Nå, ud i køkkenet bare. Sile, hvor skal du hen? Hvor gik du hen? Der har du. Net. Need for speed, hva' Sile? Nå, så er man rolig, hva'? Så er man rolig, hva' Tess? Det er godt. Ja, det var godt. Need. Godt. Jeg hopper lige herom også. Kom så. Ruller. Sile, ikke op og tørre dig i tæppet. Har det lige sagt det der? Nå, jeg bare sidde der og slappe af. Hej, Sile. Tittebør. Det er godt. Du skal ikke tørre dig i tæppet, vel? Nej, det skal du ikke. Åh, du er så træt.